Jeg står her med Daisy på fjerdagen, og jeg vil gerne vise jer en øvelse, en nej-øvelse. Er det forbudt at sige nej til sin hund? Nej. Og sådan som jeg sagde i øvelsen der, nej, sådan kommer den også til at lyde. Er det forbudt at sige nej til sin hund? Nej, ikke hvis du ved, hvad du vil bruge det til. Og det vil jeg egentlig godt forklare jer lidt. Hun kan jo rigtig mange ting nu. I kan se de andre, der er faktisk tre hunde her også nu. Og det øvede vi jo i går og har trænet videre med det i går. Og kører selvfølgelig også alle de her ting med på i dag. Så alt det, vi har lavet dag 1, 2 og 3, det laver vi også nu her dag 4. Men der kommer lige en eller to nye øvelser på også. Og den her, det er nej-øvelsen. Jeg vil godt forklare jer, hvorfor jeg godt vil bruge nej-øvelsen. Nu sidder hun her, eller jeg sidder her sammen med Daisy, som egentlig ligger der, som godt vil begynde at arbejde. Nej-øvelsen skal ende i, at når jeg siger nej, det kan jeg se, det har ingen værdi nu, hun ved ikke, hvad det er, hun kigger bare over på de andre hunde, så skal det ende i, at hun kigger op på mig og siger, når jeg ikke må gøre det, jeg har gang i, hvad må jeg så gøre? Hvad skal jeg så gøre i stedet for? Og der har jeg en mulighed for at trække et af de kort op, som jeg ved, at hun kan. Jamen, nej, lad være at løbe efter lidt hjort. Gå plads. Nå må jeg selvfølgelig og lave et par target. Det vil sige, at vi flytter egentlig hunden fra det, den var gang i. Altså, en nej betyder, lad være med at gøre det, du gør. Kig på mig i stedet for, så jeg kan fortælle dig, hvad du så skal gøre. Nu skal jeg se. Det er det, vi bruger det til. Jeg brugte det i dag på Zeppelin, og da han sad inde i køkkenet med den her godbid. Ikke lige den her måske, men en af de andre, hvor jeg skulle skære nogle godbider. Og så tabte jeg rent faktisk en godbid ned på gulvet. Og helt på automatik, så sagde jeg bare, nej, nå, så lå han værd at tage den. Og det var fint, og så samlede jeg min godbid op igen. Så det vil sige, det betyder, lad være at gå frem, stop med det, du gør, og fortsætter noget andet. Ikke? Nå, godt skat. Nu vil du lige kløde noget pelsen af der. Kom, sæt. Nu skal jeg vise jer, hvordan man gør det og etablerer det. Kom, sæt. Igen, altid arbejde med snor på. Smid snoren, træd på den. En hel masse godbider op i hånden. Rigtig mange. Der er tre forskellige slags her, faktisk. Og det handler om, at nu tilbyder jeg dem. Det vil sige, jeg står foran hunden. Hvis man går hen og ser, jeg står foran hunden. Og hun kan jo ikke, det er så stor en fristelse det her. Ikke? Så lige meget hvad hun gør, hun vil jo selvfølgelig prøve at få fat i det her på alle mulige mærkelige måder. Enten bide i min hånd, eller slikke, eller gør alt muligt. Måske give mig pote. Hvordan får jeg fat i de her? Og jeg siger kun den her nej en gang. Og jeg siger ikke nej surt. Jeg siger nej. Det er som jeg vil sige, sit, kom, stik, stå, hop på tungen, alt muligt. Det er fuldstændig samme, det er bare en øvelse. Kom. Undskyld. Men, jeg tager dem ud til siden, siger ordet efter en 2-3 sekunder, og forventer ikke, at hun så holder op, bare fordi jeg siger, nej, selvfølgelig går hun ikke det, for hun ved ikke, hvad det er. Men vi er ved at etablere det. Når hun så, bare det hun flytter, snotkassen, eller hvad det hun gør, rent fysisk, for den her, så kommer der en godbid indefra, der hvor den plejer, altså inden for min mave, sådan, bang. Så det vil sige, der begynder hun at dreje hovedet hen imod mig, og så får hun godbiden der. Så det vil sige, pludselig så finder hun ud af, at det der ord og det der med at flytte sig, det er to ting på samme tid. Hun skal både fysisk flytte sig og så kigge på mig, ikke? Og så ordet. Det er, at hun siger, nå, det kan bedre betale sig. Og sådan etablerer vi det altså. Så jeg får hende lige op at sidde. Det er bedre. Kan I se her? Jeg har en masse her, hun siger, hey, det vil jeg gerne have, det kan I godt se, ikke? Skal jeg kigge på dig? Det plejer jeg at gøre. Så du kan altså heller ikke lave alle de her ting, før du har lavet en masse kontaktøvelser. Så det skal du også gøre først. Vi prøver. Skal du se her. Daisy? Oh, du ved godt, det hedder Daisy. Det har du lige fået en for. Det har vi jo også øvet, jo. Så vi kører en godbid ind i maven her. Jeg tager den anden her og siger, nej. Forventer ikke, at hun lader være. Men lige så snart hun holder op, så klikker jeg selvfølgelig. Og så får hun herfra. Nu tror hun har fået for at lægge sig ned. Kom. Altså hun troede, hun trak et kort, at hun skulle lægge sig. Men jeg er jo nødt til, at når hun laver en retræte og laver noget andet selv, så er det også fint. Jeg prøver lige igen at sige. Nej. Der. Hun fjerner sig bare sådan her. Så skifter jeg hånd, det vil sige, jeg putter alle godbiderne over i den anden hånd. Så siger jeg, nå, hvad så skal jeg? Vil du også det her? Og husk lige, at vi arbejder altså med hunden, der ligger herovre bagved os. Og det kunne hun jo i går, det begyndte vi at etablere det. Så vi putter jo flere og flere stimuli på, så hunden egentlig hellere vil være sammen med os, end hun vil være sammen med hele omverdenen. Det er det, det handler om. Nej. Det her. Sådan der. Vi prøver igen. Nej.
Sådan der. Det her, det lignede lige pludselig den der øvelse, hvor vi står ude med kontakten og laver sådan og siger, nej, du skal kigge på mig, ikke? Så når man har etableret det, så er det også meget nemmere at lave den her nej-øvelse. Men hun har ikke fanget den endnu. Hun har ikke 100% fanget den her endnu. Det er tydeligt. Men jeg prøver igen, og det er meget vigtigt, at man ikke bare gør det her foran, men herud til siden, så du kan se, hvornår hun flytter ansigtet. Og så lige gør hende nysgerrig. Åh, hvad så skal det? Gør det, mens hun ligger ned. Fordi hun tror, det er det, hun skal. Nej. Så er der en forstyrrelse herover, en hund, der lige lavede et eller andet. Så jeg laver øvelsen om igen. Nej. Ja. Kan I høre klikket, så kigger hun hen på mig. Fordi hun kiggede stadigvæk hen på den hund, der var derovre. Der bevægede sig og lavede noget op ad hegnet. Ikke? Men det her etablerer man rigtig meget. Der får hun en bare for at dreje hovedet væk fra godbiderne op på mig. Ikke? Så det er jo en anden øvelse, jeg lavede. Men vi gør det igen. Hun er nysgerrig på alt det andet. Så venter vi lige lidt. Hun prøver at snuse derhen. Så prøver vi igen. Ja, der var så en i jorden. Det var min fejl. Der fik jeg ikke engang sagt ordet. Hun er godt klar over, at hun må ikke gøre det der. Men jeg vil have narret på, fordi jeg skal ikke kunne tage hånden ud. Jeg skal egentlig bare gøre det her. Nej. Sådan der. Det skal man gøre mange gange. Men prøv at høre. Gør kun det her i 30-45 sekunder, og så skift øvelse og lave nogle andre ting. Det gør vi også. Det skal I også gøre med alle de andre ting. Fordi så begynder I at blive sjove, så skifter I, når hunden kan 7, 8, 9, 10 ting. Så begynder I at lave det. Så det er egentlig det, vi gør. Nu skifter jeg øvelse. Selvom det er nej-øvelsen, vi laver, så siger jeg, hey, jeg har de her to. Og hun kigger så på mig og får øvelsen. Så det er jo igen en kontaktøvelse. Så det er det. Så går jeg tilbage. Nu når jeg har lavet den der øvelse en gang, så går jeg tilbage og siger, nå, kan du huske det? Hun vil ikke tage den. Kigger hun bare på mig. Fint. Så er jeg nødt til at være lidt mere. Nå, hvad så? Hvad så skal det? Nå, vil du gerne have den? Nå, du vil gerne have den. Nej. Sådan der. Lige så stille og roligt, så kører I sådan. Det er simpelthen måden at lave nej-øvelsen på. Og det vi skal bruge, det er jo ikke for at skælde ud. Fordi jeg skifter overhovedet ikke sindstilstand. Jeg bliver jo ikke sur, jeg trækker jo ikke en nej op. Lad være med det, nej. Det er slet ikke sådan der. Det er bare, nej. Sådan er det. Så bliver det bare en øvelse. Og så siger hun, jamen jeg skal egentlig kigge på dig og komme hen til dig senere. Så laver vi det her med indkald og alt muligt andet. Så det er det, vi gør. Så god fornøjelse. Så vil jeg træne nej-øvelsen og det, vi lavede dag 1, 2 og 3 også samtidig med det her. Så det begynder vi at arbejde lidt på. Så god arbejdsplads til jer. Så skal. Det her skal.